I 2009 kastede Aabenraa Kommune sig ud i projekt Elite Aabenraa og tog en række unge elitesportsfolk under sine vinger. Vi synes, det er vigtigt, at vores unge mennesker har nogle eliteidrætsudøvere at spejle sig i. Og ved netop at skabe et forum for eliteidrætsudøvere, så får vi også bredden med. Vi vil gerne i Aabenraa Kommune være kendt for noget godt. Og netop det her med det sunde liv, det med at kunne præstere noget ud over det sædvanlige og fordybe sig i en ting, det er noget af det, som vi værdsætter i Aabenraa Kommune. Elite Aabenraa tilbyder igennem sin talentordning unge elitesportsfolk uddannelse og personlig vejledning i skadesforebyggende træning, kost og sportspsykologi. Elite Aabenraa giver en masse gode muligheder til en, som jeg får rigtig meget ud af. Og det giver mig også nogle nye muligheder til mit golf, at jeg kan få den opbakning for Elite Aabenraa, som gør det muligt at spille golf på det højeste plan. Vi er jo 25 mand, der er med, så det giver lidt et team omkring nogen, som brænder for deres sport, ligesom man selv gør. For eksempel så har jeg startet med noget mentaltræning igennem Elite Aabenraa, og så har jeg fået noget mere viden om kost og hvad betydning det har for træningen. Så er min madpakke i skolen blevet lidt sundere. Talentudviklingen foregår i et samspil mellem individuel og kollektiv træning. Det forventes, at den enkelte idrætsudøver tager hånd om sin egen udvikling på såvel det mentale, fysiske og sociale plan. Det sportspsykologiske, der har jeg fået hjælp ved en mentaltræner, hvor jeg får en snak en gang hver 14. dag, som kan optimere alt det, der sker op i hovedet under konkurrencer og træning. Der synes jeg, at jeg har fået en masse hjælp og begynder at udvikle mig, som jeg glæder mig til at bruge her, når sæsonen starter. Får du egentlig alt det, du skal have at spise om morgenen? Nej, det gør jeg ikke, men det burde jeg måske gøre. Elite Aabenraa er mere end gode råd om kosttræning og psykologi. Det er også et tilbud om fællesskab med andre talentfulde unge, som kan dyrkes i projektets eget hus, tæt på alle sportsfaciliteterne. Man føler, at man er med i et større fællesskab, og man føler, altså de er jo også selv sportsudøvere, så de ved, hvorfor en situation man står i. De står jo og kæmper med de samme ting. Det betyder jo, at jeg har et mandskab, kan man sige, bag mig. Altså nogle folk, der kan støtte mig, hvis jeg for eksempel har skader eller har nogle problemer. Altså der ligger noget mere end kun mine træner i atletikken. Igennem Elite Aabenraa-støtten bidrager Aabenraa Kommune til at udvikle ambitiøse, sunde unge mennesker, som brænder for deres sport. Dem, der har evnerne, har også muligheden for at opnå store resultater.